du gerne vil være sæddonor, så er der et par valg, du skal træffe. Du skal bl.a. tage stilling til, om du vil være anonym donor, hvor vi ikke udleverer identificerende oplysninger om dig til et donorbarn, eller om du vil være ikke-anonym donor, hvor at et donorbarn vil få mulighed for at kontakte dig på et tidspunkt i livet, som udgangspunkt efter at donorbarnet er fyldt 18 år. Derudover skal du tage stilling til, om du vil have en basisprofil, hvor vi kun videregiver basale oplysninger om dig, såsom hårfarve og øjenfarve, eller om du vil have en udvidet profil, hvor du har mulighed for at fortælle lidt mere om dig selv, dog uden at vi videregiver identificerende oplysninger om dig. Hvis der er noget, du er i tvivl om eller har brug for hjælp til, så er du meget velkommen til at komme ind og tage en snak med os.